Er nogen af jer, der har fisket? Efter fisk? Man står der med kæben fremme. Nu bider den på. Nu er det en stor fisk. Hvad gør man? Hiver man ind, eller hvad gør man? Man giver lige lidt ryg, ikke rigtigt? Nu hænger den der. Nu gør den modstand. Hvad gør man så? Så giver man los. Så giver man line. Lige så længe den giver modstand, så giver man line. Og så snart den begynder sådan at blive slap derude igen, så op! Er det ikke sådan? Foregår det sådan? Sådan er det også med kunder. Nu skal vi ikke kalde dem tors, det er de bestemt ikke. Og de skal heller ikke op i nettet. Men jeg vil gerne sige, at teknikken med indvendinger er fuldstændig den samme. Hver gang de går imod, jeg kan ikke lide farven. Jeg forstår godt, at det kan være svært at diskutere farver. Og første gang jeg selv så den, synes jeg også, den var lidt kras. Men på den anden side er det jo dine kunder, der skal beslutte, hvad er det. Og du ønsker vel at være trendy i din butik, så ryk, det var en god idé. Men jeg synes, det er kompliceret. Det er rigtigt. Første gang jeg selv stod den styring, synes jeg også, den var kompliceret. Men på den anden side, når man har brugt den nogle gange, så er den faktisk ret nem. Og den har alle de funktioner, du har brug for. Men jeg vil have rabat. Jeg forstår godt, du spørger om rabat. Fordi det gør jeg også selv. Det gør jeg også selv, når jeg skal handle. Men på den anden side, den pris, du får, det er den rigtige første gang. For jeg ved, du vil spørge om det. Men jeg vil tænke over det. Det er en god idé at tænke over det. Fordi det er jo også en stor beslutning. Men på den anden side, jo før du træffer beslutningen, jo før får du de økonomiske fordele, vi har talt om, så ville det være ærgerligt, at du kunne klippe af dem i dag. Så skulle vi ikke lige. Men altså, jeg har ikke budget til det. Det er da rigtigt. Ingen har da budget til alt. Det har jeg heller ikke selv. Men på den anden side, det er noget, der giver dig nogle besparelser. Dem vil du tjene ind efter 3 måneder. Så kommer budgettet jo alligevel. Kan I det her?